Hej så alle sammen! I dag så skal jeg møde sammen med en veninde. Og så skal der ske noget spændende, som I nok kan se fra titlen af videoen. Men jeg vil lige lave en vlog i dag, så ja. Og jeg kan se, at jeg har fået et nyt kamera. Det er et Canon EOS M10. Men ja, det er i hvert fald det, der skal ske i dag. Og jeg glæder mig super meget til at få en... For det, jeg skal have i dag, er jeg også lidt nervøs, men det bliver super fedt. Ja, vi ses senere. Hej så alle sammen, så er jeg kommet ind til Kolding, og jeg er kommet ind til min veninde, og vi har fået te og kage, og her sidder min veninde. Hun er rigtig sød. Og så... Jo, okay. Og så har jeg taget en masse tøj med i en kæmpe stor task, som var pisse tung, som hun selvfølgelig hjalp med, fordi hun er så sød. Men jeg har slæbt op. Jeg gør altid noget mærkeligt. Så er vi færdige med at sortere tøj, og der er ikke så lidt, kan man så godt sige. Kan man få det hele med? Der er også noget derom bagved, så jeg har lige opdaget, hvor meget tøj jeg egentlig har. Og jeg har mere derhjemme, men det prøver jeg. Ja, det. Gud, hvor har jeg meget tøj, altså. Hold op. Nå ja, vi ses. Prøv lige at se, hvem der kravlede ned i min task. Ved du, hun skal gøre det, lige når hun skal tage en video. Er hun ikke bare så? Hej, hun er. Nej, du skal... Halløj, så er vi kommet tilbage igen. Og kan I se noget anderledes ved mig? Hvis jeg nu prøver at zoome lidt ind. Jeg kan ikke se den anden vej. Flot. Se! Jeg har fået lavet septum. Ah, det er så flot, synes jeg. Jeg synes, det er virkelig flot. Min veninde hernede sidder og nikker. Så det er super fedt. Jeg zoomer lige lidt ud igen. Sådan der. Men ja, det var i hvert fald det, og vi fik også... Og vi fik også shoppen lidt. Det er mine ting, der står dernede. Jeg købte, fordi man skal rense det i saltvand, så det er der også, og så købte jeg også lidt ekstra. Ups! Men ja. Og prøv lige at se her. Det er Luna. Er hun ikke sød? Kigger hun lige op og tænker, what the fuck? Ja, yeah, hej Luna. Hej Luna. Hej Luna. Så er det blevet tid til kage igen og kaffe. Jeg ved, hvad klokken egentlig er. Det ved jeg ikke, hvad. Jeg tror, det er 4. Ja. Så er der kage og småkage og iced tea og kaffe og mælk og sukker og min telefon. Og se, en lille flot blomst. Må jeg lige vissen. Sådan er det ikke blot. Det synes jeg da. Så har vi Luna herovre, der ligger i min taske. Hun er så sød. Yeah. Og jeg glemte lige at sige, at jeg tager et før-billede. Og så et efter-billede. Se. Det er så flot. Den anden vej bliver den. Fokus. Det gider den ikke. Nu skal vi gøre sådan. Sådan der. Se, ja, det ikke bare flot. Jeg synes, det er helt vildt. Jeg kigger op i skærmen, så. Men jeg synes, det er så flot. I love it! Og de er så søde nede ved, var det House of Ink? Ja, House of Ink nede i Kolding, der er de virkelig søde og virkelig gode. Så hvis I nogensinde skal have en piercing, f.eks. en septum, så tag derned. Jeg zoomer lige ud igen. Det kommer lidt tæt på, det er. Men ja, og nu skal vi spise kage. Jeg elsker det. Det har da ikke gjort noget. Ej.
Nu er jeg kommet hjem, og jeg har fået aftensmad. Som I nok kunne se, så var det bones. Åh, for satan, det går ondt. Den er virkelig øm, den her piercing. Men det er jo klart, at du har ligesom gået igennem noget hud og sådan noget. Så. Ja. Men jeg er i hvert fald super glad for den, og jeg synes lige, jeg kan ikke lade være med at kigge på den. Prøv lige se. Fuck, hvor er den? Ja, jeg sidder og kigger, jeg står og kigger op i min skærm herop, og jeg tænker, det er fucking nice. Og jeg vil nemlig godt have en, jeg zoomer lige ud igen, det bliver lige lidt for, hey. Ja. Men jeg vil nemlig godt have en septum piercing, som det her hedder, som ikke er vildt stor. Altså de der, hvor de stretcher den, og sådan en ring, og hvis jeg skal sikkert have en ring i, det her det er en hestesko. Som I nok kan se, fordi den er åben her i midten, enden. Der er ikke nogen ende på en cirkel, så. Men den er åben, hvad hedder det, jeg skal sikkert have en cirkel piercing ring, hedder det. Det hedder en ring piercing på et tidspunkt. Nu skal den her lige hele, og det tager, ja, det tager 2 måneder eller sådan noget deromkring. Ja, jeg skal lige skifte arm her. Bare lidt ondt i armen. Men jeg er super glad for den, og jeg synes, det er så flot. Og jeg vil nemlig ikke have en stor en. Det skulle bare være en lille bitte en, som det også er blevet. Og jeg er så glad for den. Jeg fik den lavet, som I nok så før, hos House of Ink her i Kolding. Og de er super søde, og det er hurtigt og nemt, og der er ingen digitale. Så det er bare super fedt. Ja. Men ja, vi fik bones aftensmad. Det var virkelig lækkert. Bones kan vi godt lide. Og så fik jeg snakket en hel masse med, hvad hedder det? Med hendes kat, eller snakket, hygget med hende og tog en masse billeder af min venindes kat. Jeg er lige ved at optage en video. Men anyway, bums til aftensmad og piercinghår, der blev lidt mørkt. Og det er super fedt, jeg er super glad for den. Og det er bare nice, prøv lige se. Det er super nice. Ja, men ja, jeg havde en super hyggelig dag med min veninde. Og som jeg lige sagde, så fik jeg taget en super masse billeder af hendes søde kat. Og vi var ude at shoppe lidt. Jeg fandt for eksempel et par shorts inde i Føtex. Ja, jeg går også i tøj fra Føtex og Bilka. Og jeg synes, det er fint nok tøj. Altså, det er lange shorts, fordi jeg har tyk ben. Så ja, jeg kan ikke gå i korte shorts. Så ja. Jeg tror, jeg vil vise jer mit outfit lige om lidt. Så vi ses bare lige om lidt i næste klip. Ja. Hej så alle sammen igen. Jeg ved godt, lyset er lidt mørkt herinde. Men altså, det er det eneste spejl, hvor man kan se i fuld længde. Så ja, det må jeg lige lære at leve med. Men jeg vil bare lige vise, hvad jeg er på. Fordi det plejer jeg jo at gøre. Så og jeg kigger bare med at stige for den der. Men ja, jeg vil lige vise jer på. Jeg har lige added, det kommer lidt engelsk ud. Jeg har lige tilføjet en hat, en kasket, som jeg kan se. Jeg købte den i Føtex til 49 kroner. Var det ikke i Føtex? Jo, det var i Føtex nede her stiv, da jeg købte nogle andre ting i genbrugsen. Så har jeg min grønne grandpa, bedstefars rigtig cardigan på, som er så dejlig. Den er rigtig dejlig på, den er dejlig varm. Så har jeg en sort herre t-shirt, som jeg har købt i genbrugsen nede i Sønderborg. Jeg har lige foldet ærmerne op, og så er mine bukser. Så har jeg nogle Pull & Bear jeans på, der sidder nede ved anklen og har rip knee. Sådan der. Og gud, hvor ser det mærkeligt ud. Rip knee. Og så har jeg min fake Vans, lysrøde Vans på, som jeg lige har købt, som I ser i en haul. Og nogle guldsokker på. Og jeg synes, jeg ser så smart ud. Fuck, det er ondt. Næsten er øm. Ja, men anyway.
Det var i hvert fald det for nu. Vi ses senere. Hej så alle sammen, så er mig make-up'en taget af. Jeg taler lidt lavt, fordi at min mor ligger så over ved siden af. Men jeg vil i hvert fald til at tage noget tøj på. Og måske se lidt YouTube-video på min lyserøde computer. Så sådan der. Ja. Så det er i hvert fald rart. Men jeg vil i hvert fald bare afslutte vloggen her. Og så ses vi en anden gang i min næste video. Hej hej. Åh, for helvede, de går under.